Hej, velkommen til. Mit navn er Danish Gamer 605, og velkommen til endnu en omgang Warsi. Igen med Arne RFC, og som I kan se, jeg hedder Dead gang 2. Denne her gang, jeg døde jo før jeg blev spist af en zombie, så vi prøvede at lave en ny. Og det er jo ikke min main character her. Det er sådan en lille døberdøb, som vi render rundt med. Og Arne, han er ikke død endnu, så han hedder stadig gang 7. Jeg er trods alt død 7 gange. Man dør rigtig hurtigt her i det her. Ja, især hvis man ikke kan finde det. Jeg kan se biler, Arne. Anders, vi skal ikke ud og kigge på biler nu. Det er jo ikke tid til. Jo, fordi der kan være, der er våben. Man ved aldrig. Man skal tjekke, Arne. Aldrig gå til en bilforhandler her, okay? Så vi sniger os op til bilerne forhåbentlig. Nej, vi gider ikke at snige os. Folk kan alligevel se os på lang afstand. Men jeg håber i og mame, der er noget våben deroppe dog. Det kunne være vores. Den overvejer sådan går op af, bare sådan for sjov. For at se, hvor den tager hen til. Arne, jeg tror, du skal holde dig okay. Lidt for bro. Anders, vi mødes, og så går vi hen over broen. Ja, jeg skal lige tjekke biler her. Altså, hvilken udstilling har den? Mange heste? Den ene, den brandbil, ikke også? Og så er der en ambulance, ikke? Okay. Så er der et par politibiler, ikke? Om på den anden side, crowbar. Kan jeg ikke få fat? Jo, sådan der. Give me a crowbar. Kan jeg ikke slå med det? Hvorfor kan jeg ikke slå med det der crowbar? Det ved jeg ikke. Men hele det, der også sådan lidt skuffer mig her i det her spil, er, at... Nå, fuck det. Ligesom i DC, der kunne man lave biler og sådan noget. Tror jeg ikke, man kan her i. Nej, det tror jeg heller ikke. Der er noget i verden. Fordi banen er rimelig lille i forhold til DC. Hvad med politibilen? Er der noget godt der, man kan slippe afsted med? Nej. Den er blevet tømt, eller hvad? En kniv, Arne! Kniv. Jeg fandt en kniv. Nice. Den skal vi da lige have i inventory og... Og den der. Så har vi knife. Tactical knife for the win. Lommelygte! Så har vi noget mad. Jeg har noget mad, du kan få, hvis det er. Jeg har masser af mad, Arne. Det er ingen problem her. Der ligger mad all over. Det ser mig lidt, at det ligger bare som en zombie ude på vejen, der ligger nede. Ja, de kan sagtens være levende, selvom de ligger nede. Ja, det er også det, jeg tænker om, fordi der er rimelig mange her. Det kan være, det bliver skudt også. Det er den vej, du er, Arne. Jeg kunne se din pil. Jeg ser ind i bussen her, er der noget. Kom, vi skulle lige ind og tjekke bussen her, så jeg. Hvad nu? Jeg troede, det var døde zombie, og så stod på den. Den lå nede. Backpack is full. Oh, shut the fuck up. Så løber vi mod dig, Arne. Vi tager turen. Er der langt ind? Nej, der er ikke så langt. Vi er lige ved nærheden. Vi er lige i nærheden af hinanden, Arne. Er du om på den anden side det der bjerg der, eller render du rundt lige ved vejen? Der er du, Arne. Ja, ja. Pas på, jeg stabber. Pas på, Arne, jeg har kniv! Linder! Arne, du tiltrækker alle. Der bare... Arne, hvor fanden skal du hen? Arne! Hvad fanden er det? Arne, hvor er bare... Hvad fanden skal du hen? Er der ikke flere ting derinde? Ja, der er trygt det hele. Okay. Vil du have en crowbar? Hvis du kan slå med den, så prøv at putte den i den, der hedder nummer 2. Kan man det? Kan jeg tage fra den, eller?
Kan man smide tingene, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke, om man kan. Plejer man ikke? Kan man ikke smide tingene, eller et halvskidt? Crowbar. Okay. Højklik og sprout item. Ja, prøv at se, om du kan tage den der. Du skal lige smide dig selv. Okay, lige herovre. Så kan du samle den her. Nej, jeg skal ikke have mere. Jeg har nok. Pick it up her. Ej, pick it up. Og så prøv at sætte den i den, der hedder toren. Så du kan slå med den. Kan du det? Ja, det kan du. Kom. Nu er vi bevæbnet, Arne. Nu er vi sgu farlige! Hey, du skal ligesom i virkeligheden. Ja, det er totalt the gang of brothers. Zombies, here we come. Er det ikke zombier derovre? Så skal vi over nakken. Det er jo det folk vil se. Ja! Folk vil ikke se os rende rundt i skoven, bare det bliver sådan lidt mærkeligt. Der. Hvor? Nej, det var ikke der, det var pludselig. Er det derovre ved træet? Ja, de står der. De ligger hvor? Ah, derovre. Take him! Ej, der ligger en by. Jups, det var den, jeg var henover. Det var den der bro-agtige noget, der jeg snakker om, det er den der herinde. Ja. Hvad er det? Okay, Arne, vi puller dem en af gangen. Okay, der er 1, 2, 3. Er der kun 3? Ja, er der 3? 1, 2, hvor fanden ser du den tredje her? Den ligger ned. Hvor? Derovre. Bag den alle. Nå, derovre. Okay. Værste. Tager vi lige først den her. Og lad mig slå mig. Okay, jeg slår først, og slår du bagefter, og jeg slår bag, og så slår du lige beskiftet. Ja. Bare den der. Mission complete. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at I ikke også har items, som i DC. Og du kan faktisk finde penge på dem nogle gange. Jamen det. Ja. Det er Spassine der. Hvad siger penge? Er hun sådan en lyder? Hva? Take him. Det er en pige. Dame. Altså, take the bitch. Åh, hun skal have med. Mange slag. Ja. Det er så ramte jeg dig? Nej. Okay. Det er bare lyden, det tror jeg bare. Jeg tror, den er død. Super. Og så er der 2 herovre. Og de ligger lige ved siden af den. Gør de? Ja. Nu skal vi prøve at tage den. Hvad ser jeg? Vi sniger os ind på offeret. Se. Arne, vi sniger os. Ikke lave en lød, Arne. Sover du? Vågen! Træ! Oh, fuck. Dammit, Arne. Ej, jeg hittede dig. Arne, for helvede. Det var ikke meningen. Dø nu, for fanden. Nej, bastard. Det er også et. Det bløder. 3, news. 2, hit. Arne, hvis du dør, så slår jeg dig ihjel. Jeg bliver disconnected. What? Nu er det en game data. Ej, ja, det er for helvede. Ej, nu kommer de kræftede med alle sammen herover. Nej. What the fuck? Jeg røg bare ud. Så er der en der, den døde. Den døde, Arne. Jeg fik den ene. Ja, jeg prøver at komme ind igen. Super, super, super. Fanden er mærkeligt, jeg røg bare ud. Jeg døde ikke eller noget. Skal vi lige have ham der noget? Dø nu, for fuck sake. Var det 147? Ja. Okay, det var 2. Hvad? Fik jeg 2. Det var 147? Ja, det var 147. Så tager vi den sidste herovre, mens Arne han reloader. Det er de der hacks der, den Arne. Ja, sådan har jeg det også. Er det på grund af, at jeg får Marco eller sådan noget? Sådan der. 3 døde zombier. Så venter vi bare på Arne. Jeg tror lige, jeg lægger mig ned mens. Er du på vej, Arne? Ja.
Godt, fordi... Det er sikkert teleportet et eller andet sted hen. Tror du ikke det? Arh... Nej. Oj! Hvor er du hen? Nål, jeg brugte min bandage, men det gør åbenbart ikke alligevel. Hvor er du henne hen? Åh, jeg skulle lige sige, at jeg skal report mig selv, men jeg er lige meget der igen. Jeg startede længere bagud. Hvor fanden er du henne? Aner. Ah, der. Hey, hjerne! Modstander! Okay, men jeg har ikke mistet noget liv eller bandage. Jeg brugte bandage. Vi lever videre, Arne. Vi lever videre. Det må være et tegn på, at søvn godt kan lide mig. Det er derfor, at den redder mit liv. Ja. Men vi fik nogle zombier. Det er jo sgu der. Hva? Ah! Er du ikke død endnu, Mark? Der er den der. Læg sig, lille svin. What? Oh, Arne, løb, Arne. Der blev skudt. Hvorfra? Det er lige meget. Bare løb. Jeg kunne sgu ikke høre det. Ej, men jeg kunne høre det. Det sagde... Ding! Kom at mø! Kæft, okay. Emilia. Grine, hvis du bare blev nakket nu. Bare den... Det er helt sikkert inden for byen af, der sidder et eller andet tøjs og kæmper. Jeg tager altså chancen ud af byen. Jeg kan altså ikke... Altså, hvis vi bliver skudt efter Anders, så vil det nok blive skudt efter os igen. Jamen, så lad os tage den her op, Arne. Hvor vi skal da hen til broen. Ja, ja, men lad os tage den i dækning i stedet for. Vi kan da ikke komme ned af bjerget bagefter, så. Nå. Jeg tror ikke, der er noget. Jeg hørte ikke noget skud. Jeg hørte et skud, der sagde... Du hører syner! Ej, Arne. Jo. Nej, Arne. Lige om lidt, så bliver du skudt, og så... Hva? Det er bare syne. Det var faktisk ret sjovt, den her karakter, ikke også? Den havde jeg spillet i 24 minutter, det er bedre end min karakter. Det er fucked. Kan man så ikke flytte items egentlig? Om du kan flytte items, det tror jeg ikke. Fordi hvis man kan smide ting ind i inventory, så kan man også tage ting fra inventory og smide over hinanden. Ja, så altså, du kan gøre det, når du altså jeg kan bare lave, vi har jo 5 slots, hvor vi kan lave spillere. Du skal finde sådan en safe zone ting. Og derinde er der noget, der hedder The Vault eller Vault. Ja. Hvor du kan smide dine ting ind i sådan et pengeskab. Oh. Og når du så er i hovedmenuen, så kan du så flytte tingene rundt, fordi jeg har gjort. Så bare man kunne. Ja, det er mig eller det der. Og jeg tror lige, der var zombier, der var der på broen. Det var mørke pletter. Ja. Er der ikke en? Nej, jeg kan ikke rigtig se. Ej, det er bare skilte. Hvad fuck sker der for det? Ja. Arne, jeg tror lige om lidt... Blev der skudt efter dig? Okay, det var sjovt. Campus City Limit. Campus! Der står ikke elev. Det er noget lys, når det er der står City Limit, Arne. Godt lige, du bare stopper op midt i det hele, midt på vejen. Lad os lige have lys! Skal vi tage sidevejen i stedet for broen? Eller hvad? Hvad? Skal vi tage sidevejen i stedet for broen? Nej, jeg vil op på broen. Okay. Fordi altså, der må det sgu da være et eller andet deroppe. Nok vores død. Er du nok ret i, men... Fuck det, det er lige meget. Vi dør 2 gange mere. Det er lige meget, det er ligegyldigt. Se, hvordan man balancerer. Og jeg har totalt parkour der, hvad sker der, mand? Arne og parkour. Jeg løb bare. Og det var bare græs. Altså, hvordan kan der gro græs på en mod, eller på vej? Det kan du sagtens. De skal jo forestille dig, at der er gået i lang tid, Arne. Og i al den tid, så er ukrudtet bare væltet frem. Det her, det er faktisk World of the Ukrudt. The World of Ukrudt? Hvad? Må der føre et sted et eller andet sted hen, tror du ikke? Hvad? Må der føre et eller andet sted hen, den her? Ja, jeg tror bare, det er sådan en motorvej. What the fuck? Det bevæger sig ikke. Skills, Arne, skills.
total... Hvem er med dig? Det er total King of Moonwalk, det der. Fuck Michael Jackson, det der, det er bare Arne Skills for the win. Altså, vi var ikke ved armene, og så hurtigt ved at frem og tilbage. Prøv at hoppe, Arne. Min ben bevæger sig ikke. Bare prøv at hoppe. Nå, da, da. Ja, så er det. Skills. Jeg tror bare, det er bare sådan en motorvej, vi har gandet rundt nok på. Hvor er du gør? Nej, Anders, må se her. Du gør det også nu. Du. Jeg kan høre zombie. Prøv at se her, Anders. Åh, oh, total moonwalk backwards. Arne skills. Må